så kan I godt vågne op og høre efter. For nu kan du købe alle børnenes favoritfilm på DVD. Hva? Og hvad dem alle sammen? Ja, se eller gense de største øjeblikke i børnefilm. Og så er det hyggeligt. Ikke også, skæg? Jo, Rasmus, det kan du tro. Og der er hele 24 børnefavoritter at vælge imellem til kun 49,95 per styk. Jeg vil også have en DVD-bedstefar.